Den fine slagbænk her er fra Tiny Republic, og jo et fantastisk sted for et lille barn at sidde, og måske sidde og tegne, eller bare have den som et sted, hvor han eller hun kan sidde og tage tøj på om morgenen, for eksempel. Der er også opbevaring med i den her bænk, som er lavet i MDF. Og der kunne for eksempel være plads til et par puder heri. Det kunne også være, at det var sådan et sted, man havde sit sengetøj, eller en god omgang legetøj, som var nemt at gemme af vejen heri. Sådan funktionel på flere måder. Den er fra Tiny Republic, og du finder den på pixisoo.dk.